Sådan ser den ud. Den nye supercomputer, som AU har fået fra Vestas, efter Vestas har købt en endnu større supercomputer. Og Mads Bøje, du er IT-administrator på Aalborg Universitet. Fortæl os lidt om den her computer. En computer består af 136 blades, som en blade svarer til en computer. Det smarte ved en supercomputer, det er, at alle de her blades skal snakke sammen. Så i stedet for at køre din beregning på én maskine ad gangen, så kan du køre den på alle maskinerne ad gangen. Det betyder, at du får dit resultat langt hurtigere, end du ellers ville gøre. Computeren har mange anvendelsesområder. Typisk her på universitetet er det meget de naturvidenskabelige uddannelser, der bruger det. Men har du nogle statistik, der for eksempel skal beregnes for samfundsvidenskabelige eller humanistiske, så vil den også bruges til det. Anvendelsesområderne er store. Man kan sige, at Vestas har brugt den til vindberegninger. Man kan bruge den til beregninger af molekylets opbygninger. Du kan bruge den til almindelige matematiske beregninger. Du kan verificere forskellige datalogiske modeller, hvor du har behov for at finde ud af, om din model er korrekt. Så det handler bare om at finde ud af, hvordan du bruger den til, så kan den bruges. Kan du fortælle lidt om, hvad det kommer til at betyde for forskningen på Aalborg Universitet? Jamen altså, man kan sige, kontra det gamle system, vi havde, som den her så udskiftet, så får vi en meget større kapacitet, hvilket gør, at den vil kunne håndtere flere brugere samtidig, men den vil også kunne beregne de job, som brugerne vil give dem langt hurtigere.